Jeg vil gerne bevise, hvordan man finder A og B for en lineær sammenhæng. Og det jeg faktisk gerne vil bevise, det er, at A er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og vi har ligesom de her to punkter, x1, y1 og y1, x2, y2. Ja, sådan der. Og de her to punkter, de ligger ligesom på funktionens graf, og det er ligesom dem, der sådan opfylder ligningen, hvis man kan sige. Vi har de her to punkter ligesom i funktionen, og så sætter vi ligesom bare dem ind i vores ligning. Altså, den normale ligning hedder jo y er lige med ax plus b, og så sætter vi som sagt punkterne ind, og så har vi ligesom to ligninger, så det er y1 er lige med ax1 plus b, og den anden ligning y2 er lige med ax2 plus b. Ja, og nu er vi kommet til, at vi skal trække ligningerne fra hinanden. Og det gør vi, som jeg siger. Vi sætter dem lige parentes. y2 er lige med ax2, eller ax2, ja. Plus b. Og så, nu ved jeg ikke, om det kan være der, minus, så fortsætter hernede. y1 er lige med ax1 plus b. Ja. Okay, nu er vi kommet til, at vi skal trække ligningerne fra hinanden. Og så siger vi så ax2 plus b, og så er det lidt parenteslinjer, minus, parentes også, ax1 minus b, plus b, undskyld. Og det kan man så sige, det er ligesom er lige med y2 minus y1. Og nu har vi altså de her to ligninger, der er minus, men de står i parentes, og vi vil gerne ophæve den her parentes, så vi skriver lige hurtigt ligningerne op igen. ax2 plus b minus ax1 plus b. Og som I kan se, så er det en minusparentes, vi har at gøre med. Så vi skal egentlig bare ændre fortegn over i den her ligning. Og det vil så sige, så kommer vi frem til, at det kan ikke stå der. Den kommer lige herop, så er den nye ax2 plus b minus ax1 minus b. Og nu kan jeg altså se, hvilket jeg glemmer at sige, at vi har to b'er, et plus b og et minus b. Og det vil så sige, at de går ud med hinanden, fordi... Og nu gør vi det, at vi tager a uden for parentesen, så det kommer til at hedde a x2 minus x1 er lige med y2 minus y1. Ja. Og for ligesom at, der står et usynligt gangtegn her, og for ligesom at få isoleret A, så vi kan komme tættere på den rigtige ligning, så fordi der står et gangtegn, så skal vi selvfølgelig dividere for at få det over på den anden side, så lige pludselig står der A er lige med y2 minus y1, hvor vi ikke kan se her, og så divideret med x2 minus x1. Og så er det jo, at vi har bevis af. Hurra! Og det gør vi bare. Igen sætter vi bare vores tal ind i ligningen. y1 er lige med ax1 plus b. Og så gør vi lige bare det, at vi isolerer b. Og det er jo rimelig lige til, kan man sige. Så kan man lade det her stå. Eller sådan her. y1 minus ax1 er lige med b.
som jeg vil gerne bevise A for eksponentielle funktioner. For at bevise A, så har vi funktionen y lige med b gange ax, og det vil sige, at vi har støttepunkterne x1, y1, og så har vi x2, y2. De her to punkter, de udgør en ligning. Med de her punkter, som vi så sætter ind i vores ligning der, får vi så ligning 1, der er y1, lige med b gange med a, x1, og så ligning 2, der så bliver til y2, lige med b gange a, x2. Og næste skridt var så at dividere de to ligninger, og ved at dividere de to ligninger, så siger man, så bliver b fjernet, så ligningen ser sådan der ud. For at komme tættere på den endelige resultat, får vi fjernet det ene A, og det gør vi med en potensregneregel, og det gør, at ligningen kommer til at hedde y2 divideret med y1 lige med A, og så i x2 minus x1. Okay, for at isolere A, så skal vi have det over på den anden side, og det gør vi ved, at fordi at x2 minus x1 står i potens, og derfor skal vi lave en rod, og det kommer til at se sådan her ud. Og det er vores endelige ligning. Ja, vi tager ligning 1 fra tidligere og isolerer B. Og så har vi isoleret B. Og det er det. Og bevis B.